har ikke noget. Nej, der er ikke mange i hvert fald. Spektakulært hug. Lige om lidt, så kommer der sådan en 65'er der, så siger det bare... Wow. Det ser pisse godt ud. Baller i ski. Jamen, vi får dem. Altså, den er ikke så stor, den er der. Jeg vidste, de var her jo. Det var godt. Ej, så var de kommet nu, hvis der er vand stige. Ja. Det er bare en lortedag. Så. Kom så. Altså. Ej, ja. Velkommen til Havørens Hemmeligheder 9. Havørens Hemmeligheder startede med de første film i 2006. De var banebrydende på grund af vores undervandsoptagelser, som klart viste os, at der er mange flere fisk derude, end vi lige tror. Men filmserien har også vist en lang række nye fisketeknikker og gode fisketips, leveret af Claus og Thomas. Havørens Hemmeligheder handler ikke om mange og store fisk, og som vi tidligere har nævnt, heller ikke om, hvilke fiskepladser vi fisker på. Det handler om strategier og fisketeknikker, man kan bruge på sine egne fiskepladser. Og så er det et forsøg på at gøre os en smule klogere på den fantastiske fisk, havørren er. Denne havørrens hemmeligheder bliver den sidste. I hvert fald i sin nuværende form. Det betyder ikke, at vi har afsløret alle dens hemmeligheder. Der er masser at tage fat i. Vi har kun kradset lidt i overfladen. I løbet af hele filmserien har Claus og Thomas fisket med mange forskellige fluer og blink. Til allersidst i filmen prøver de at give os et bud på den helt ultimative avn. I forårsfiskeri, der er det ikke bare vigtigt, det er faktisk afgørende, at man tænker på at blive og fiske på lavt vand. Her i fjorden her, der kunne vi sagtens være 50-70 meter ude her og have vand til navlen. Men det er slet ikke det, det foregår. Det foregår inde på meget lavt, knædybt vand. Jeg vil gerne have, at vandet er lige under knæ, og så det, jeg fisker ud over, det er sådan lige en lille smule dybere. Det går lidt over knæ. Det, jeg ved ikke, hvad du siger, Thomas, men det er den dybde, jeg synes, at der er helt optimal. På det her tidspunkt her, der fisker jeg stort set aldrig nogensinde på mere end knædybt vand. Det vil sige, jeg fisker over knædybt vand, men jeg vader aldrig dybdere. Nej, nemlig. Og jeg prøver også med de avn. Jeg kan ikke rigtig bruge de avn, jeg faktisk allerhelst ville, fordi de går faktisk for dybt til det her fiskeri. Så jeg vælger nogle små gennemløber og nogle ting, der har en større bæreflade. Så jeg kan løfte stangspidsen lidt og ligesom få dem til at svæve op imellem planterne. Og ja, de kører lige under. Ja. Og der har du en super flue til det der med skum på. Men jeg har prøvet at sætte skum på min blink. Det går de sgu ikke så godt. Men det er faktisk rigtig godt, fordi det er virkelig handler om at kunne fiske herinde, uden at skal speed for hurtigt op. Ikke? Også man skal sådan have den til at svæve igennem blinket. Ja, det skal være så let, at ser man en bule efter, så kan man lige lave et stop, uden at det bare lægger sig på bunden med det samme. Jamen, der findes masser af blink til det, der afhænger af, hvad man sådan ligesom lærer at kende, når man finder ud af, hvordan man kan få det der til at hænge i rigtige vand. Men det er simpelthen, og forklaringen er meget simpel, fordi det lave vand, det er varmere end det dybe, og fiskene vil bare have noget varme i kroppen her i foråret, og derfor er de herinde, og det er også herinde, det meste føde er, for det er fuldstændig det samme, at føden eksploderer der, hvor vandet er varmest allerførst. Så her finder de kutlinger og børsterum og ulkvapper og alt muligt inde i det snader her. Lavt vand, bliv inde, vær meget, meget opmærksom på det, man kommer tit til at vade for dybt. Ude på en meters vanddybde, der er vandtemperaturen nok 5 grader. Herinde på det lave, der kan den hurtigt blive 7-8 grader på sådan en solskinsdag som i dag. Og det er bare det, der gør forskellen. Det er det der varme vand, der lokker dem herind. En meget god indikation på, hvor lavt man faktisk skal fiske, det er de her blæretangsbuske. Hvis de når overfladen, lige sætter en lille top op i ny og næ, så er dybden rigtig, så fisker jeg tit lige på ydersiden af det. Og de ligger ofte i sådan et bælte, og så vader man ud imellem dem og fisker lige på ydersiden af de yderste, der stadigvæk lige viser toppen over overfladen. Det er så lavt, det foregår.
Og det er alle typer af fisk. Så det er nedgænger, det er blank grønlænder, det er nogle gange store blankfisk, der går ind i det her. Altså, der er mix-max i det. Specielt lige i kanten, hvor de, som du siger, lige hvor det slutter. Men hernede af, ikke? Sådan lige hvor de sidste står, sådan lige på de første par meter udenfor. I elsker at gå og lure på det. Der er sikkert også tanglop og meget gode find i sådan en der, de går og holder øje med. Så det er meget gode indikator. Jeg elsker sådan nogle steder, hvor jeg kan se det der tang lige komme op, og så lige fisk på ydersiden af det. Det er bare kanon. Har du så ikke også lagt mærke til, at selvom om det her lange stræk her, eller sådan en stræk som det her, det er jo faktisk ensartet, i hvert fald i mine øjne, hele vejen dernede, så er det stadigvæk nogle pletter, de er på, og de er tit sådan, altså flere sammen. Man kan sige, at tangbæltet slutter her. Ja. Altså, hvor det slutter, synes jeg, de sidste par meter kan være rigtig gode. Ja, men det er rigtigt nok, de er samlet et eller to steder dernede af. Der kan være 300 meter, så er vi lige ved en 2-3 steder dernede af. Så vi skal ikke kaste vinkelrette ud. Nej. Ja, jeg synes, vi sådan skal ligesom prøve sådan kaste skrot dernede af, hvis vi kan få det til at fungere med, at du går med fluen og så ja. Ja, det er sagtens, så skal jeg sådan set gå forrest jo. Jamen, i den vind her, sådan er det okay? Jamen, jeg kunne også lige tage 10 minutter forrest, og så bytter vi. Ej, ja, du har fået 10 minutter forrest tidligere. Hvis jeg nu lige tager, og hvis får jeg en fisk, så bytter vi selvfølgelig. Jamen, det er ordentligt. Ja, det er ikke aftalt. Det er det, vi gør. Øj, prøv lige at se. Ui, ja. Ja, der var det noget ved det samme. En reaktion. Ja. Hvorfor fanden tog den der? Ja, det gør den ikke. Jamen, der var lige en reaktion derude. Men skal jeg jo ikke kaste dig ud nu? Jo, det er lige meget. Og der kaster ud igen. Bare fang den. Var det en god fisk? Ah, det kan man sige. Det var lige, hvor den skulle være. Hvor sangen går lidt ud af. Ja, en dejlig ganger, den der. Ja, den laver lige de der dejlige bevægelser. Sådan, det går ikke for stærkt. Den er stor, jo. Ja, en stor fisk, den der. Fra 18. Godt, Claus. Det var dejligt. Det skal jo være. Den er jo faktisk allerede semi-blank, hva'? Den er semi-blank, den der. Sådan, mand. Åh, det er så godt. Og de går bare og lusker hen på det her knædybe vand her, de her store fisk. Ja, det prøver vi så lige en gang mere. Så er lige anden halvleg. Kom så. Den er ret flot, ikke? Den er skideflot. Den er rigtig flot fisk. Jeg tror, den er mausen, den er fyldt med børstrup. Ja, det kunne godt se ud som om. Så vil den lige have en rej. Skulle lige have en rej. Nice. Imens vi fisker inde på det lave vand, har vi sat undervandskamera ud på et nærliggende rev, hvor der er dybt strømmende vand. Det er normalt en rigtig god fiskeplads, men ikke på denne årstid. Og det får vi også bevis for. Vi ser kun nogle få børstorme herude. Der er ingen havre at filme på denne plads. Vandet er for køligt. Det er herinde på det lave vand i vegetationen, at havren svømmer rundt i det tidlige forår. Lige se, om der kommer en der. Ja, det var også der. Sådan! Ej, den er altså ikke så stor. Åh, det var en af de mindre. Den er der. Ja. Så fik den lige lov at gå. Det var en lille blank. Ja, det var en blank under, lige under målet. Oha. Ja. Jeg kunne lige mærke den slå. Duk, duk. Duk, duk. Det er åbenbart de der under målet, det jeg kan få fat på. Jamen, det kører. Jeg smutter lige foran. Nå,
Nå, det gør det du. Jo, så, ja, det er jo... Så bytter vi. Det var aftalen jo. Det er jo et stort lavvandet område, men det bliver dybt derude. Og det er sjovt med svaner. De kan være signal, om man er på den rigtige dybde. Hvis vanen kan nå bunden, når den stikker hovedet ned med den lange hals, uden at vippe op med rumpen, så er dybden helt rigtig. Vipper den med rumpen, så er det for dybt. Så er det ikke det, man skal fiske. Og den ene af de to, det er jo, den synes jeg, den ligger lige på kanten. Og den anden, den er kommet lidt ud på det dyb. Og svaner, de lever af tang, så jeg ved, at der er tang derude, hvor de ligger. Det er jo også en fordel. Altså, nu har vinden jo fuldstændig lagt sig i modsætning til 40, og det er jo bare en kæmpe ulempe for mig. Man tror jo, at fluefiskeri er godt i havblik. Det er ganske forfærdeligt, og især på lavt vand. Så den her fluelinje, den skræmmer mere, end den gavner, når den lander på det her blanke, blanke lave vand, og fiske, de bliver simpelthen skræmt, bange for den. Så Thomas, kunne du ikke gå foran, så får du chancerne, jo, i stedet for, at jeg ødelægger dem. Så nu går jeg bagved dig og plasker lidt i stille og roligt, og så holder øje med, hvad du laver. Det er altså mere effektivt. Noget af det allermest udfordrende, når man er kystfluefisker, det er faktisk, når man ikke har noget vind, og havet det ligger helt blank, det vi kalder havblik. Det vi har her, det er ikke helt havblik, men det nærmer sig. Altså sådan en helt stille, blank overflade. Den er rigtig svær at gå til, fordi at de fisk, der er under vandet her, de opfatter næsten alt, hvad vi laver, når der er sådan en blank overflade. Og blandt andet en fluelin, der rammer vandet, det er meget nemt at skræmme en fisk med. Ikke sådan, at de bliver skræmt for altid, men de bliver lige opmærksomme. De flytter sig måske lige en lille smule, og er, i samme øjeblik, de er opmærksomme og lidt op at køre, så er de svære at få til at hugge. Så det er altid udfordrende at fiske i ingen vind og blank vand. Vi har fået droneoptagelser fra en vinterdag med helt blank vand, og under forhold, hvor fiskene særlig let lader sig skræmme. Her ser vi fluelinen af forfang lande, og fiskene reagerer øjeblikkeligt. Og igen ser vi, de reagerer på selv et forsigtigt fluekast i nærheden af stimen. Her har vi sat et undervandskamera ud, tæt på, hvor vi fisker. En pludselig lyd, måske er det fra en af os, gør, at fiskene skræmmes og svømmer væk. Lydbølger forplanter sig cirka 4 gange hurtigere i vand end i luft. Og vi har prøvet at måle lyden af en lystfisker, der vader i havstokken. Vi har brugt en professionel hydrofon og en god lydoptager. Men vi kunne ikke måle, at lyden forplanter sig særlig langt. Selv når man skramler i stenene med spikes under vadestøvlerne. Det er rent faktisk kun, når Claus er helt tæt på mikrofonen, at vi hører ham. Fiskene reagerer i lige så høj grad på trykbølger i vandet, så vores lille forsøg er på ingen måde videnskabeligt. Det vil altid være en god idé at bevæge sig så forsigtigt som muligt, især når det er vindstille. Så jeg kan godt være, at jeg går lige så forsigtigt ud i vandet eller op på stranden. Bevæger mig så lydløst jeg kan, så forsigtigt jeg kan. Men fisker egentlig ikke. Bare går og spejder og spotter. Ser jeg noget i overfladen? Et hvivl? Et lille plop? Et eller andet? Hvis jeg så ser noget, og det gør jeg jo tit på en afstand, hvor det kan være svært at kaste til, så begynder jeg ikke at fiske hen imod det, jeg ser. Nej, så går jeg lige så forsigtigt hen, lige så tæt på, at jeg tør at gå til der, hvor jeg mener fisken er. Og så lægger jeg et kast der, hvor jeg mener. Og det ene kast, det skal være det rigtige kast. Det kan ikke nytte noget, at man tager en 4-5 kast, fordi man skræmmer i hver eneste kast er negativt over for fisken. Så et kast, så det handler om at komme tæt på det, hvor man mener fisken er, og så lægge det ene afgørende kast til den. Vi har lige set droneoptagelser af kolde, sky ørder i vinterkoldt vand. Sagen er helt anderledes om sommeren, hvor vandtemperaturen er højere.
Her ser vi et klip, hvor et kastekamera lander i et stort plask og nærmest lokker fiskene til. Havørredfiskeri i havblik ved vandtemperaturer, der ligger over 15 grader, er rigtig svært. Både med flue og spændestangen. Men med spændestangen, der gør jeg faktisk det, at hvis jeg går på en kyst, hvor det er havblik sådan om morgenen om sommeren her, ser en fisk i overfladen, en fisk, der springer, en fisk, der vender, så laver jeg et kast, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at ramme lige oven i hovedet på den her fisk. I stedet for, hvor man normalt har kastet ud over og så kørt ind igennem stimen, eller de fisk, der nu var. Så hvis man rammer sådan lige oven i hovedet på, hvor fisken den har landet, så har den nogle gange den, der sker nogle gange det, at den laver sådan et reaktionshug af, at blinket faktisk lander, så det siger bare lige bang med det samme. Og det er faktisk måden at gøre det på. Prøv på at ramme dem lige oven i hovedet, hvis man ved, hvor de er, hvis man kan se dem. Kommer ind nu. Nå, prøv at se helt det ud. Prøv at se. Nu rejser det. Hey, prøv at se. Helt det ud. Helt ud i kastet. Ja, der var den. Sådan. Den var ikke så stor, jeg kunne bare se den. Altså, 4 meter. Ja, den er måske lige 40. De er udfordrende. De er vel giftige, når den ikke tager sådan. Så ja, den var jo, altså den var trods alt. Den var meget klar. Aggressiv på et langt stræk. Ja. Åh, en bølge. Ja, jeg trækker bølger det ud, mand. Jeg tror, jeg fik møg på det. Ja, men det er tit i sådan en blank strømskæl, som det her. Ja, var den. Sådan. Så i sådan en blank strømskæl her, så er der, hvad hedder det, både fordele og ulemper ved det. Ja, det er også det, at skidtet ligger i. Ja, også det er, at hvis der er noget møg, som der er i dag, der driver i fjorden, så, hvad hedder det, så er det også det, at det driver. Så det er mere for dem til at tage, inden, at, inden der kommer møg på fluen. Ja, det er fint fisk. Den er der omkring mål, 40 cm. Du kan se, du sætter hver gang nu. Og en bølge, du havde der. det var da ikke din. Nej, nej, nej. Nej, nej. Du havde en stor bølge efter fluen lige der. Nå, jamen prøv at smide den derude igen. Ja, det er varmt. Ja, lidt. Jeg vil bare lige vente på, at vi rammer en flok af de store fisk, ikke? Kan der ikke gå en gruppe imellem de der? Jeg tror, der går. De går også sammen. Det er helt 100% sikkert. Ja. Hvad er det, vi lige trækker hernede? Ah, det er pragtfuldt. Lige ved med det. Ja, den er da større end... Den er en lille smule større, den der. Ja, what? Er du begyndt at køre med to fluer nu? Det er en nedgæng. Det er alle mulige typer. Den er da, hey, den er da lige kommet ud, den der næsten. Nå, har du trukket nogle flere ind? Nå. Ja. Det er derude, de står. Det er bare en flot fisk, altså. Den har taget ophængeren. Jeg kan godt lide de der små tangleropfluer, det. Altså fascinerende, de der store fisk, der går ind på det lave vand her. Og man tænker nogle gange, det er jo kun små fisk, der er på lavt vand, men... Den er faktisk stærk. Jeg er ikke sikker på, at det er en... Ja, det er en nedfaldsfisk. Jeg har bare slugt den der lille ophænger. Ja. Thank you.
Ej, det er fandme et flot. Sådan. Hold kæft, den er lige ved, ikke? Den har været på køben. Prøv lige at se, hvor meget den har fået. Ja. Ja, det var jo altid flotte blanke fisk, men den kostede altså en fiskstang. Jeg lavede simpelthen bare en rigtig dum nybegynderfejl. Sådan en kulfiberstang, når den bøjer i fuld længde, så er den nærmest umulig at knække. Men løfter man den højt, og man får sådan en indadgående træk, som bare lige belaster spidsen her kun, ja, så kan sådan noget her altså ske. Hvad fanden skete der der? For helvede, så kom den for løftet jeg for højt. Så man skal holde lidt afstand til fisken, når man skal lande den. Ikke højtløftet stang og sådan en stor fisk. Heldigvis har jeg en ekstra stang op i bilen, så nu skal jeg lige op og hente den, og så er jeg snart tilbage i gamet herude. Så er reservestangen fundet frem, og det er jo en dag med fisk på øve på pladsen, så det havde været en katastrofe, hvis min dag havde været færdig, fordi jeg havde knækket den. Derfor man skal bare være forberedt og altid have en ekstra stang i bilen afsted. Man må ikke gå og fiske sådan her. Så. Nej. Det gør jeg tit, når jeg er det. Det er først, når der kommer nogen, der kigger på mig. Eller jeg er på film, eller så går jeg altid sådan her. Det er klart, at jeg var afslappende der. Så går det sådan, du kan gå sådan her. Ej, ja. Bare hvor er det vildt, det der, mand. Bare hvor vildt der. Bare helt vildt der. Ja, det er så godt nok godt svært ud, det der. Jamen det der sker, det var, jeg var lige ved at fortælle Claus om en alternativ måde at holde stangen på. Ja, det var sjovt, det. Fordi jeg skulle vise Claus, at når vi sådan er gået her og fisket en hel dag, så kan jeg godt, når så får man lidt ondt i skulderen, når man sådan står dem hævet, så der kan jeg godt have til denne gang imellem, sådan for lige at slappe af, så tager jeg stangen, og så det ser sådan lidt amatøragtigt ud, men det er faktisk meget rart, så får man sådan lige slappet af i skuldrene. Og lige da jeg sådan viser Claus det, der blinkede et par meter foran mig. Så lige da jeg sænker skuldrene der, så hugger der en fisk. Jeg tror faktisk, jeg blev faktisk lige så bange som fisken, tror jeg. Ej, ja. Hvor er det vildt, det der, mand. Det er så helt. Så men forresten for det, så er det faktisk meget godt lige at gå og så lige få sænket dem en gang imellem, fordi man kan godt komme til at spænde meget herop, når man sådan, ligesom vi gør, bare kører på en hel dag fra morgen til aften, ikke? Jamen, det virker jo. Du kan jo endda krog. Det gør det. Jeg kan endda krog. Jeg kan sagtens fange fisken. Ja, det er ikke så smart at se på, men det er meget, det er meget rart. Nå, jeg må heller have den op, hvor den skal være. Ja, nu må du lige tage det ordentligt. Gør det. Der var den. Der var den sgu. Ja. Yes. Er det en tyk sak? Det var fjerde eller femte fisk i træk, der tog ophængeren. Og det er så vigtigt, jeg fisker altid med ophængeren, når jeg går over på det lave vand inde i fjorden. Der er de der små ophængere, tangloppelignende fluer, de er så giftige. Dem tager de så hårdt og så godt ind i fjordområderne. Hvor man ude på den åbne kyst, der er de ikke så interesserede i dem. Der vil de meget hellere have en større, tydeligere rejeflue eller noget. Men altså ophængere, det er bare vigtigt, når man fisker fjordfiskeri. Sådan. Fedt. Ah, den er lidt bedre, tror jeg. Ah, den har du taget i blinken. Ja, fin fisk. Ja, god fisk. Ja, det er en nedfald. Ja, det er en nedfald. Ja, det er det. Det er godt at være to. Stærk. Fedt, fedt. Det er sgu da en flippet plads, du kendte her. Det er jo bare et kæmpe stort lavvand flatsområde. Ja. Det er et kæmpe område at fiske på, og kan virke meget uoverskueligt. Altså. Der er der sådan et område, hvor jeg tænker, lige her plejer det at være, men det er ikke sådan,
Det er ikke sådan noget, jeg kan sige. Det kan være her i dag, og det kan være derhen i morgen. Ja. Men det er fedt at gå sammen, altså, fordi ja. når der er en fisk, der kan være på til højre og venstre, ja. Den ene fisker ind, og den anden fisker ud af, så oplever vi hinandens fisk og følger. Ja. Og nu kommer der en. Åh, en bølge. Åh, hvor er det lige? Nej, det ser flot ud, mand. Jamen, det er bare, for ellers vi kunne jo også bare have startet ved at sige en ende. Ja, men så ser man ikke ligesom det, der foregår fra den anden, hvad han oplever. Og synes jeg, det er fedt, det med, at det er sådan med 5 meters afstand. Det går fint. Det går ikke. Det er ingen problem. Og det er intenst. Ja. Og så kan jeg stjæle en af dine fisk ind imellem. Ja, det er super. Jeg bor på Fyn, og som havørredfisker, der vil jeg sige, der er man enormt heldig og meget privilegeret, når man bor her. Årsagen til den primære årsag til det, det er, at mulighederne er utrolig mange på meget kort tid. Vejrskiftet, det er noget af det, vi har allermest af i Danmark. Vestenvind, østenvind, regnvejr, blæsevejr. Næsten lige meget, hvordan vinden og vejret arter sig her på Fyn, hvis man er på en fiskeferie, eller hvis jeg er ude at fiske en dag, så kan jeg køre et sted hen inden for 10-20 minutter ved at være på en plads, hvor det er, at jeg har 100% chance for en havørred hele året rundt. Specielt på Sydfyn, der er jo omgivet af utrolig mange små øer, holme osv. Flere af de her små øer er beboet, og det er muligt at tage en færge, en endagstur derud, sammen med nogle gutter, og så gå hele øen rundt, og ligesom at få set noget nyt vand. Muligheden er så utrolig mange her. Her på Fyn, der er vi også ekstra heldige, fordi at der er blevet restaureret igennem årene rigtig mange år her. Vi har så mange fine små bække og vandløb, hvor der er naturlig og vild bestand af ørre, men der bliver også udsat ørre hver år. Og jeg ved, at på Fyn, det er det sted i Danmark, der bliver sat flest fisk ud på årsbasis. Det betyder, at vi er også rigtig privilegeret på det område, at Fyn det er rent faktisk et af de steder i Danmark, hvor der er allerflest havørre på kysten. I havørredens hemmelighed nummer 4, der introducerer vi første gang sådan for alvor brugen af 2 fluer på flueforfanget, eller bare simpelthen en ophængerflue ovenover ens hovedflue. Det setup dengang, det var en fast knude. Så arbejdede jeg videre med det i årenes løb med at kunne lave en knude med, eller en ophænger, man kunne pille af og sætte på. Og det blev sådan til en snot sag, så det ikke kludrede ret meget, som jeg viste i en senere havørredens hemmelighed. Den virker rigtig godt, men den er lidt besværlig at lave, og den er lidt kluntet. Så nu er version 3 klar, og den er så simpel, at det er næsten helt. Man bliver undret over, at man ikke har lavet det noget før. Det, der løste hele problemet, det var, at jeg fik øje på noget, der hedder hard mono. Det er så simpelt. Det er en nylonline med en hårdere konsistens, som navnet siger, end en standard. Det vil sige, at det faktisk er noget ret stift nylon, det her. Tager man sådan et stump i 0,40 og binder en lille bitte ophænger, eller en lille ophænger i den ene ende, og et perfection loop i den anden ende, ganske kort, og looper ind over sit forfang, lige ovenover tippet, hvor den er placeret. Det vil sige, at man looper den på hovedforfanget. Og så skal vi lige have fluen igennem øjet her. Sådan. Og så skal vi lige have knuden med. Sådan. Så sidder ophængeren fluen fast her. Ingen fisk kan hive det her fra hinanden. Den kan aldrig glide ned til hovedfluen. Og det her hard mono, det gør, at den hænger som sådan en fjedertråd ud fra hovedforfanget, og det kluder faktisk aldrig. Jeg kan pille af, når jeg ikke gider det have den mere. Hvis jeg vil skifte farve, så har jeg en lille æske med forskellige ophængermuligheder, der alle sammen er sat på med et perfection loop, jeg kan ændre fra den ene til den anden. Det er smart, og det virker bare helt suverænt godt. Fra midten af april cirka, der kommer tobiserne ind til de åbne kyster.
Og når jeg er ude på sådan en åben kyst her i april, maj og faktisk gerne nærmest hele sommeren igennem i dagslys, så skifter jeg tit min rejeflue med en ordentlig tobisimitation. Sådan en flatwing som den her. Og sådan en flatwingflue, den kunne umiddelbart godt se lidt store ud og tænker, er det guf? Og det kan jeg love jer for, det er. Fordi sammenligner man med det naturlige forbillede, den naturlige tobis, så er den markant større end den flue, jeg fisker med. Det gør havørerne altså ikke så meget op i. Men selv en havør på 40 cm, den jagter gerne og sluger gerne sådan en tobis her. Det er virkelig havørguf. Så jeg er ikke bange for at bo store fluer, når sommeren kommer på den åbne kyst. Mine flatwingfluer, de er altid forsynet med to kroge. Selvfølgelig hovedkrogen, hvor fluen er bundet på, men også en såkaldt stingerkrog eller en lille efterhængkrog. Og det skyldes, at de her lidt store tobiser, havørnen tager dem næsten altid lige midt på. Og lidt afhængig af, hvad havørnen så svømmer gør, så sender den, så ryger hovedet først, og forkrogen får fat. Eller også så ryger halen igennem her, og så får bagkrogen fat i stedet for. Men var der kun én krog på, så vil jeg højst sandsynligt miste fisken. To kroge, det er bare vigtigt på de her store, lange fluer, for at få sat krogen ordentligt. Hornfiskene er også glade for de her lange tobisfluer, men det er faktisk ret sjældent, de bliver krogt på den. Så de løber efter og napper, og nu var der så en, der blev hængende her, men det er ikke noget problem. Man skal endelig bare fiske med tobisfluer, og så fange et par enkle hornfisk i nyerne. Det er bare hyggeligt. Det er sgu gode lier. Når hornfisken ankommer her, det er sidst i april, så er der flere, der siger, at nu er havørsæsonen slut for foråret, og nu pakker vi sammen, og så skal vi først fiske havørret til efteråret igen. For mig symboliserer hornfisken bare en starten på en ny havørreperiode, som er sommerfiskeriet, hvor hornfisken indgår som en del af en spændende og en sjov fangst. Og jeg må sige, at jeg synes, den er en fascinerende, den her hornfisk her. Lever hele vinteren langt ude i Nordatlanten. Ja, faktisk er der ingen, der ved, hvor den er henne om vinteren. Men på et eller andet tidspunkt i marts-april måned, så vender den snuden mod Danmark og mod Østersøen. Og så vælter de bare i hobetal herind. Og runder Skagen. I gamle dage sagde man, at de runde Skagen den 21. april, det er Hitlers fødselsdag. Og så vælter de ellers bare ned i indre farvand. Danske farvand spreder sig overalt, svømmer helt til Finland. Og så gyder de, og er hele sommeren efterfølgende og spiser som tyk og fed. Og så i oktober-november forlader den sidste hornfisk danske farvand og vender tilbage til et eller andet sted ude i Nordatlanten. Og så gentager hele processen sig næste år. Det er da utroligt. I maj måned ser man ofte hornfiskene i overfladen i deres parringslejr. Man får ikke noget ud af at kaste til de hornfisk, der er i gang med lejren. Men man kan godt fange hornfisk i samme område. Bare ikke dem, der viser sig i overfladen på denne måde. Jeg sætter en hornflue på. Ah, der er sket noget. Hvad er det samme? Herlig hornfisk. Fluefiskeri, det er egentlig ikke nogen speciel god metode at fange hornfisk på. Men eftersom der er så mange, så kan selv fluefiskeren også godt få sin del af dem. Grunden til, at den er svær, det er, at den vil jo meget gerne hugge på fluen, men den er utrolig svær at kroge. Det her hårde næb her, der er ingenting, en kroge kan sidde fast i ude, det her næb her. Øj, ja. Puh, væk.
Ja. Og så hæve på spidsen. Der har den en lille blød dibidut her. Nærmest sådan en lille tryne. Den er meget, meget følsom, den lille dut her. Den sætter lige den der lille dut ind på fluen for lige at mærke, er det her noget, der er spiseligt eller ej? Og af gode grunde, så er en flue jo egentlig ikke spiselig. Så kort tid, lige så snart den har mærket, ej, det er noget kunstigt, det er hverken smag eller dufter noget, så svømmer den væk, så lader den være med at hugge. Og en af de små tricks, man kan bruge, det er at fiske med små fluer. Små fluer har de simpelthen nemmere ved at få ind i munden, hornfiskene. Og så gerne en flue med en lille bitte trækrog. Den lille trækrog har altså bare nemmere ved at få fat i et eller andet her omkring hornfiskens næb, og så trods alt sidde fast. Jeg bruger gerne sådan en lille fyggeflue her, meget gerne i sådan nogle klare, lyse farver. Prøv at lægge mærke til, hvor stort øjet er i forhold til fiskens størrelse. En hornfisk, den har et fantastisk syn, og den kan sagtens se små fluer. Og især nogen, hvis de er bundet med lyse, fluiserende materiale, orange, gul og den slags. Og de elsker at bide og hugge i dem. Men selv med en trækrog, og selv med de bedste evner, så mister man 90% af de hug, man har. Den lille flue med trækrogen er absolut den bedste, som sagt, til at kroge og til at få nogle hornfisk med hjem til rygeovnen. Men hvis man har dem, man skal bruge, så er noget af det aller sjoveste at fiske hornfisk med, det er skumfluer, der plasker og popper i overfladen. Hornfiskene, de elsker at komme op og hugge på dem. Der kommer en der også. Så går der op og tager den. Der var to. De er så endnu dårligere end noget som helst andet til at kroge dem, så det er ikke den, man bruger for at få nogle hornfisk med hjem, men den er så sjov at fiske med. Så det skal man virkelig prøve, når der nu alligevel er mange hornfisk, så lad os få noget sjov med dem. Det er virkelig en fin fisk. Hornfisk og havørred, de har det rigtig fint sammen. De svømmer derude og hygger sig, og der er ingen problemer med at fange havørred på den her lille fyggeflue her med trækrogen på. Men hvis man vil gå målrettet efter havørreden og ligesom sige, at hornfiskene, dem skal vi ikke have nogen af. Vi fisker kun efter de havørred, der forhåbentlig er derude. Så er det ikke den flue, man skal have på. Så er det bedre at sætte en relativt stor rejeflue på, for eksempel, med en ret stor enkelkrog. Den napper hornfisken også i, men bliver uhyre sjældent hængende. Til gengæld kommer der en havørred, så sidder den på, ligesom den altid gør. Så det er måden at simpelthen sortere hornfiskene fra, og så gå målrettet efter havørredene. Man kunne også vælge en stor tobisflue, som der er mange tobiser her, samtidig med hornfiskene også. Og igen, hornfiskene napper i det, river lidt i det, men bliver meget sjældent kroget. Men havørrene, de skal nok blive hængende, når de tager de her store fluer. Jeg bruger også hornfisken som indikator for at finde gode havørrepladser. For det er bare sådan, at de bedste hornfiskepladser, det er også de bedste havørrepladser. De er de samme steder. Ikke nødvendigvis på samme tidspunkt og på samme årstid. Hvis jeg for eksempel fisker sådan et langt kyststræk af her, så kan det være, at jeg har en hornfisk i hver tiende kast. Men lige pludselig kommer jeg til et sted, hvor jeg har hornfisk i 10 kast i træk. Og det er sådan et sted, det mærker jeg mig altid i baghovedet, fordi det ved jeg. Okay, det er et særligt hotspot for hornfisk, så er det også et særligt hotspot for havørred. Måske først til sommer, måske til september, måske næste år i april måned. Det ved jeg ikke, men det skal prøves nogle flere gange. Havørred og hornfisk, de har det godt sammen, som sagt. Og i tidligere havørredens hemmeligheder har vi masser af gange vist, hvordan at de viser sig samtidig, når vi laver undervandsoptagelser. Vi har sågar også vist, hvordan hvis der er en hornfisk efter ens arven, blink eller flue, og der viser en havørred, der viser interesse, så fortrækker hornfisken med det samme. Her forsvinder hornfisken straks, da ørreden viser interesse. En mindre stime hornfisk er interesseret, men da en lille ørre dukker op, så fortrækker de straks. Så man skal ikke rulle ind og pakke sammen, fordi der kommer nogle hornfisk i vandet. Der er masser af havørred imellem dem, og de supplerer hinanden rigtig godt, og det bliver bare et spændende fiskeri. Ja, var den! Det var en ordentlig hornfisk. Ja, de kan godt hugge ligesom noget. Men det er sjældent for det meste, så trækker de bare den her, den tog rigtig hårdt. Og er lige ved at blive snydt. Ja, som man kan se her, så kan man sagtens fange hornfisk ind i det her helt lave fjordvand. Det er faktisk de samme områder, som vi har jagtet havørren i her i de tidlige forårsmåneder, hvor vandet har været koldt. Hornfisken, den elsker at komme her ind på det her ultralave vand. Jeg vil faktisk sige, at hvis jeg virkelig vil ud at fange hornfisk, så vælger jeg faktisk tit at gå i fjorden på det hele lave vand, frem fra som mange andre, der tager på kysten.
Og så er noget andet i det, at jeg så fisker hornfisk herinde, det er, at der er stadigvæk en rigtig god chance for at fange havørreder. De forsvinder ikke, fordi hornfisken er her. Man kan sige, at det kan godt være, at de sådan måske trækker sig lidt mere, men de går imellem hornfiskene, og jeg har masser af gange gået og fiske hornfisk, fanget 2-3-4 stykker, og bang, lige pludselig, så sidder der bare en ørred på en halv meter, altså. Lige nu, der er de der ørred, der har gået herinde, de er altså bare flotte og tykke. Det er nogle gode fisk i en god kondition. Ja, der var hornfisk. Der var en horn mere der. Ja, den trækker det ud. Det er nogle flot fisk. Tænk så langt den har rejst for at komme herop. Ja. Og blive fanget og sat ud igen. Sikke en ære. Nå, Hansen, der skal ikke meget her i hvert fald. Men det kunne være, du lige skulle prøve en sidste. Ja, så en sidste jeg forsøg. Lige bombardet. Og så lige med den der. Ja. Kan du huske, hvad der skete sidst, da du søsatte den? Det kan jeg godt huske. Ja. Det rykker. Det var okay. Det vent der. Var der en fisk? Ja, der var. Okay, vi skal jo derude. Ja, der var den. Fedt, mand. Ja. Ah, de er fine nu. De har bare kræfterne. Der er knald på. Det er det fede her om sommeren, ikke? Jo. Selvom det er fedt sådan 40-50 cm, det er, så vil de altså kæmpe. Yep. Yes. Ja, så var der alligevel fisk. Selvfølgelig var der da fisk. Det er flot. Så! Hvis man har fisket 35 år på kysten, så vil man unægteligt tage nogle fald en gang imellem, når man vader. Hvis man fisker på en stenkyst som den her, og står og, eller går og vader i den dybde, jeg går i her, sådan under knædybde, hvor stenene herinde er glatte, så er der meget store chance for, at man falder. Eller det der. Hvis man derimod går ud, hvor Claus han går, hvor vandet kommer op over knæene, og ligesom støtter lidt på begge siderne her, så er det altså lidt nemmere lige at få balancen igen. Når man går derud og vader, som Claus han gør, så er det altså rigtig vigtigt, at man lige affisker, inden man går ud, og at man kaster på langs. Fordi som sagt, så vil jeg jo meget nødig ud og stå i det her vand, der går op over knæene. Men det er altså en fordel, når man fisker på de her stenkyster med glatte sten. Stenene har også tendens til at være lidt mindre glat, nu han kommer lidt længere ud. Så en god idé. Tag nogle kast først, og så gå ud, og så vad, og så fisk foran dig, når du går på sådan en stenkyst her. Nej, se nu der. Jeg mærkede den sgu på vej. Jeg tænkte, det var ikke noget særligt. Nej! Så var du god fisk. Den kommer altså ikke mere, jo. Nej, den kommer ikke igen. Det var en sommerfisk, jo. Ja. Sådan der, der var den. Der var den. Nej, det er, hvor den skulle være. Ja, der var det så sønt, den røde lampe ikke lys. Nej, det var godt, Klav. Herligt.
Ja, den er fin, altså sådan en knap en halv meters fisk. De kæmper godt nu. Der var heller ikke noget, det var ikke sådan noget hornfiskpilleri, det var bare whack. Det er en fin fisk. Jamen, det var det, vi tog herude efter, Hansen. Det var det, vi tog ude efter. Det var super. Men der har jeg altså en lille fordel, når der er det her snaller i vandet. Den her flue, den fanger det altså ikke så meget. Den fanger ikke så meget. Havørredfiskeri om sommeren, det forbinder vi næsten altid med udelukkende med aften og nat og meget tidlig morgenfiskeri. Og det er også et rigtig godt tidspunkt at fiske dem på, men man kan sagtens fange havørreder midt på dagen om sommeren. Det handler bare om at vælge plads med omhu, fordi det, der er vigtigt, det er, at man har noget plads, hvor en fiskeplads, hvor man har dybt vand tæt på sig. Havørrederne opholder sig på det dybe vand midt på dagen. Det er det kølige vand, men de kommer jævnligt op på det lave, fordi det er her føden findes. Og det gør de også selvom solen skinner, og det er varmt. Om sommeren er det en god idé at vælge plads ud fra vandtemperaturen. Her er vi på Vestfyn, og vi kan se, at overfladetemperaturen er mellem 16 og 18 grader. Men det, som måske er mest interessant, er temperaturen ud over det nærliggende dybere vand. Her går vi ind under undervandsprognoser, havtemperatur, og vælger i dette tilfælde 5 meters dybde. Nu kan vi se, at blot 100 meter fra land er temperaturen 14 til 16 grader, og det er en perfekt temperatur for havet. Det giver os en indikation på, at havøren kan opholde sig i dette område netop nu, og altså herfra søger ind på det lave vand for at søge føde. Hvis man for eksempel fisker sådan en kystplads som den her, hvor vi har en stejl kyststruktur, det vil sige, at man kan ikke vade ret langt ud, så bliver det lynhurtigt dybt, og en kastelængde ud er det en 6-7 meter dybt. Det er helt perfekt, også selvom der ikke er noget strøm her. Det, der bare er vigtigt, når man fisker de her sommerpladser, det er, at man har noget vind. Vinden på overfladen, der rifler overfladen, den er meget, meget vigtigt. Havde vi haft total havblik her, og så måske endda også solskin samtidig, så havde det været en svær opgave. Bare den her smule rifler, som vinden giver, det synes jeg er helt perfekt. Det er fint til, at det kan fange fiskene. Men havde vejrudsigten ligesom indikeret, at det vil blive total vindstille og havblik hele dagen, så havde jeg sat vækkeuret, fordi så er det altså morgenfiskeri, og de første par timer i lyset, der er godt. Men har vi det her vind, kan vi fiske hele dagen. Det er ikke kun på den åbne kyst, man kan ramme de her dybvandspladser. Også inde i fjordene for eksempel, kan man flere steder vade ud og komme i nærheden af at lægge kassene ud over noget dybt vand. Og det er der, fisken er. Også midt på dagen om sommeren. Mange tusinde timers undervandsoptagelser har givet et lille indblik i havørrens adfærd. Vores kamera har for det meste stået på 1-1,5 meters vanddybde, altså præcis hvor vi fisker. De faststående kameraer har vist havørreder, der stille svømmer rundt i vandsøjlen. Mere præcist, lidt dybere end midt i vandet. Her ser vi en undtagelse. Det er fra en fjord, hvor ørerne tydeligvis søger føde tæt over bunden. Og de finder føde her, formentlig en lille tangloppe. Her er det den åbne kyst, og en lille ørred svømmer oppe i vandsøjlen og søger føde. Kort efter kommer en anden ørred, som i stedet fokuserer på fødeemner tæt ved bunden, og det finder den. Her ser vi en større stime ørred, der formentlig er på fødejagt. De svømmer ujævnt rundt, nogle svømmer lidt dybere, andre lidt højere i vandet. En enkelt svømmer op mod overfladen,
men det er meget sjældent, at de i længere tid svømmer lige under overfladen. Med kamera monteret på fiskelinen har vi ofte observeret havørredstimer, som står nærmest stille i vandet. Dette er fra en kold vinterdag, og når de har den adfærd, er de ikke hugvillige. Igen fra en kold vinterdag. Her ser vi en stime havørred, som meget langsomt svømmer rundt tæt ved bunden. De virker meget inaktive. Og her, blot nogle få dage senere, samme sted og under næsten samme forhold. En stime havørred, som virker langt mere aktiv. Det viser bare, at havørreden hele tiden ændrer adfærd, og at vi ikke altid kan forudse, hvornår de er mest aktive og måske hugvillige. Og når havørreden svømmer stille rundt, er de måske alligevel ikke altid på fødejagt. Var det verdens heldigste kutling? Eller kunne den fornemme, at havørreden ikke var på jagt? På the mussels. Der bruger du så ikke net? Din net. Nå. Jeg har da aldrig brugt dem så godt på flue heller. De sidder. De vil bare have noget at spise dem her. Det er ret imponerende. Ja, der var jo noget. Sådan. Helt inden. Den er fint, den er fint. Fedt, mand. Den tog helt inden bagved dig der. Jeg sagde, de var her. Det er en fin fisk, den her. Og den tog altså helt ind i det lave der. Den tog ind på det der krømmel der. Helt ind på det lave, bag ved os. Det er en fin fisk, den her, mand. Man kan godt. Du kunne godt mærke, det var noget med det samme, kunne jeg næsten. Ja, det sagde bare smæk. Yes, sådan. Hvor fint er den der. En tyk sak. Han skal jo ikke spise mange flere rejer, så springer den i luften, jo. Jeg ved, hvad man kan knalde på det hug. Det er, jeg tror, den var noget større. Ja, sådan en. Hvor fedt, mand. Det var en fedt. Det var sgu da sådan rigtig sommerfætter, der var en. Jeg tog ind på det lave. Ja, de skal ikke være inde på det lave. Og de kommer der op, jo. Men de bor ude på det dybe. Og så kommer de lige op på det lave der. Fedt. Ja, men jeg sagde, at der er hornfisk. Ja. Hold ud. Det var bare hold ud. Jeg kan også efter hornfisk, og jeg kan ikke tælle dem, men det var godt. Det her, det er jo sådan en lille smule atypisk, kunne man sige, sommerplads. Og dog så alligevel ikke, fordi at selvom at vi er været ude på sådan et fladvandet område, så er der en kant her, hvor der faktisk bliver rigtig dybt. Lige herude, der er 8 meter vand, eller hvor meget. Ja, det er nemt at kaste ude på. Her. Så der kan man sige, at fiskene, de kan både være lige på kanten i det dybe her, men stadigvæk, så når Claus går og fisker med fluen her, så går jeg altså og tager nogle kast i det lave hele tiden. Fordi fiskene, de sådan trækker ind og ud her. Så det der med om sommeren her, selvom det ligner faktisk sådan en klassisk stor lavvand fjordplads, så kan den altså godt, den kan godt holde nogle fisk, fordi der er det her dybe vand tæt på.
hvor de sådan har mulighed for sådan at lige at forsige ind over det lave en gang imellem. Ikke? Det er meget sjovt ind på det lave, det der kunne mærke igennem vadersene, at vandet er varmt. Ja, når du så kommer herud til kanten, så, varmt, ja. så falder det 2-3 grader, og du kan tydeligt mærke det igennem vadersene. Ja. Der er store temperaturforskelle lige nu her, fordi noget af det, der kommer indfra her, det er virkelig 3-4 grader varmere altså. Der er fisket her varmt foråret, men der er det jo altså inden for landet, det går aldrig herud til kanten. Nej, det er sjovt, for vi har været på pladsen her også tidligere i foråret. Der plejer vi jo at starte helt inden, under knædybt vand. Og der er det jo faktisk næsten altid inden, det foregår. Men om sommeren, der trækker de herud. Ja. Og det skal man huske på, de er jo ikke bare ude af fjorden om sommeren. De er bare på de steder, hvor man kan nå noget dybt vand. Ja. Det kan altså være giftigt nok. Ja, så det, som der er sjovt med den her plads også, det er, at der er rigtig mange hornfisk her. Og de hornfisk, der er her, det er hornfisk, som er færdig med at gyde og har valgt at bruge den her plads her som, man kan sige, spisested, inden de skal rejse tilbage, hvor de kom fra. Og de hugger knaldhårdt, så er det også et tegn på, at der er meget føde her. Og dermed også en stor chance for, at der kan være havørred herinde. Claus satser på at fiske kanten og ud over lidt dybere vand, mens Thomas har trukket sig tilbage og håber at kunne trække fisk ind over sandet. Ja, der er en havørred helt ind på sandet. Jeg går faktisk ret langt fra den der sandkant der. Ja. Det var fuldstændig på ren sand det der. Og det var meget sjovt, for jeg var faktisk med vilje, jeg trak mig tilbage fra den her sort kant her nu. Ej, det var meget skægt det der, og det var helt inden nu her. Nu er vi inde i knædybt vand, ikke? Sådan, Det var sjovt, jeg prøvede lige at trække mig tilbage fra kanten der, så tænkte jeg, ved du hvad, hvis jeg kan få dem helt ind i det lave her. Ej, det er godt nok nogle fine fisk, de her. Oh. Baglæns. Stærkt. Men Claus, du kan også bare gå herinde jo. Nej, jeg går fint ud. Jeg tror bare, jeg går derud igen. Det var faktisk sjovt, det var derfor, jeg gik baglæns. For jeg tænkte, det kan nogle gange være svært at få dem til at tage sig. Så det er nok meget rart, hvis det er, at I går ind på sandet her, så. Der kommer den. Det var der var et eller andet derude. Var du bøde? Ja. Det var fandme ikke længe, den var interesseret der. Det var lige der på sandpletten. Nej. Hvorfor fik den ikke ordentligt fat, mand? I hvert fald en mere derude. Må lige se. Der var en til. Der var den. Ikke mange af dem her i dag. Og den fulgte efter i meget lang tid. Ja, jeg kunne se. Der var den af. Nå. Ja, men der var en fisk. Så. Der var en fisk derude. Ja, må man sige. Ja, nej, der er en mere derude. Jeg ved den ikke. Ej, vi skal ind. Den var langt ud. Ja, den er fin. Jamen, det var da dejligt, der var en fisk. Ikke god, bare lige det. En smuk hundfisk. Vi skal længere ud. Åh, var den sgu. Det var bare Danmarks boblerne, der skulle på. Så var det lukket. Så var den fest lukket. Ja, fisk med alle de der uæblinger. Ah, den var ikke så stor, så... Ja, det var lidt sjovt, ikke? Der er ellers en flue foran, den kunne nappe. Jeg vil hellere have den store pløk der. Hellere sådan en stor wobbler der. Jamen, du kan trække nogen ind, så jeg kan lige kan... Jeg kan trække nogen ind. Jeg lige kan plukke. Ja,
Så kan du plukke dem i bagvandet med fluestangen der. Nu har jeg sat sådan en fiskefinder på. Den er god at finde fisk med, den der. Ja. Ej! Den er god, den der. Der var sgu. Jeg var lige ved. Det ser godt ud. Ej, den er i min lige nu. Ej, jeg tror bare lige, at jeg tager den stille og roligt her. Jeg er nødt til at tage den. Ja. Den er helt... Den klaske simpelthen Danmarksvobleren en meter foran... Og gik direkte efter din. Ja, fuldstændig viklet ind nu. Nej, nej. Jeg er heldig lige ned. Så det kan ske, når man arbejder tæt sammen. Nå, nej, det kan jeg heller ikke. Og jeg kan gå roen om dig her. Ja. Og du sagde jo, der var den op på vejen, så tænkte jeg, ja, det er godt med, det er godt med dig. Ej, den er fin. Det er en god fest, den her. Du sagde, der var den op. Jeg sagde, der var sgu lige den op. Så lige så kom den bare. Og så strøg den lige spring hen over din fluelinje. Ah, det er fedt. Ah, den skulle igen, den her. Den er altså, selvom den her, den er bare så helt flot. Den er på vej op og gud. Den er nemt godt kort. Den er meget godt kort, den der. Og også lidt kaotisk. Claus, han har faktisk haft os lukket helt ind i kanten og fisk i dag, for vi skulle fiske på det ultra lave vand. Der er altså, bortset fra på småfisk, har der ikke rigtig været noget. Og jeg har faktisk gået og fisket med små mikroblink i dag, altså 3 gram, 4 gram, for ligesom at kunne være med hen over det lave her. Og de plejer at være ret gode til de her efterårsfisk. Men så har Claus han været lidt ud, og så fik han sådan en fisk faktisk et stykke ud i kastet. Og så tænkte jeg, vi måske hellere prøve at sadle om. Og så en stor wobbler på, Danmarks wobbler der. Og så bare fuld skrue, så er der fisk med det samme. Så det er slut med at gå ind og flytte rundt. Nu skal vi bare ud. Det er slut med at gå ind i havstokken i dag, for der er ikke sket ret meget derinde. Og de to fisk, vi har fået, de er jo taget langt ude. Så der er altså ikke nogen regel uden undtagelse, som det efterår. Vi vil normalt rigtig gerne gå ind i det helt lave. Ikke i dag, Claus. Nej, vi er ude af. Ui! Så går vi ud. Der kom bølgen. Det kom altså for tidligt, det her bølgen. Hvad skal vi gøre med det? Nu står vi for langt ude på grund af dig. Ni havørredfilm sammen med Thomas, det har jeg lært utrolig meget af. Men jeg har faktisk også ændret måde at fiske på, hvis jeg er ude og fiske sammen med en god kammerat, eller hvis Thomas også er med. Og det er det her med at fiske tæt sammen, når man er 2 mand. Så normalt så vil den ene gå til højre, og den anden gå til venstre. Men vi har faktisk lært at fiske helt tæt sammen, og det er altså helt op i måsen på hinanden. Så når Thomas' blink kommer ind igennem vandet, så kan jeg se det, og når min flue kommer, så kan han se det. Og vi oplever fuldstændig det samme, og det har virkelig været en øjenåbner for mig. Jeg ved ikke, hvad du tænker det her. Jamen derfor for 5-6 år siden, tror jeg, var det ikke det, hvor det var, at Niels han på et tidspunkt gerne ville have, at vi skulle prøve at gå lidt tættere sammen, for vi kunne få et par optagelser ind i filmene. Det var da egentlig bare for at få den optagelse, og så vi den bagefter, og vi synes egentlig, at det var meget sjovt. Jeg søger jo altid de her banebrydende oplevelser for at prøve at udvikle ens fiskeri. Ja. Og det her, det har været en banebrydende oplevelse for mig. Specielt efter 5 år, så tæt ved siden af hinanden, og så se, hvad sker der egentlig, når man går sammen. Og det er virkelig interessant. Jeg har virkelig lært noget, som jeg ikke ville have lært, hvis ikke... Altså, hvis vi som normalt, når man fisker på kysten 2 mand, de fleste gør det, at den ene går den ene vej eller den anden vej. Eller man går med 30, 40, 50, 60 meters mellemrum, ikke? Ja. Det er meget mere interessant at gå lige ved siden af hinanden. Og specielt det, vi to gør, med at det er en fluestang, fiske på flue og en spændestang. Og jeg går jo også tit med bombarder og flue sammen med dig. Ja. Og det fungerer super godt, altså. Og jeg er meget overrasket over de ting, jeg har set i de år her. Ja, jeg synes, man lærer noget. Så kommer wobleren, så kommer fluen, og hvordan reagerer fisken? Og vi får nogle fælles oplevelser, men jeg, det er ikke bare for pjat og pjong. Man bliver sgu bedre fisker af det. Jamen, det gør man, og jeg troede jo for år tilbage, at når man gik med... Jeg har også fisket en del med fluestangen tidligere, og da jeg gik med fluestangen, så hvis der gik en spændfisk, og så... det var sådan lidt... så gad jeg ikke at fiske på pladsen, men det har jeg fundet ud af i dag. Det er jo ligegyldigt, altså. Ja. Det bliver nogenlunde fordelt med fangsterne på et år, ikke?
Og om der går en fin spinfisker og fisker først, og du går bagefter, eller jeg går foran, det har faktisk på den lange bane ikke den store betydning. Ja. Det synes jeg er interessant. Og så er der jo det her med, at de havre, de går jo i flok, eller ofte flere sammen, ja. Så vi får jo, du får skuddet, og jeg får skuddet, og vi har jo flere gange haft fisk på samtidig. Ja, masser af gange. Det er bare fedt. Det kan anbefales. Alle, der er ude sammen med en god kammerat, gå tæt sammen og lære af hinanden og opleve det samme. Ja. Og når man ser på filmen, så tænker man måske, for jeg kan også se nogle gange, vi går utroligt tæt sammen, 3-4 meter, ikke? Ja. Og man tænker, det er noget rod og sådan noget, og man gør det for filmens skyld, men det er jo slet ikke derfor. Det er fordi, at når vi går alene sammen, vi har jo tit fisketur alene sammen, lige ved siden af hinanden. Ja. Det er bare vejen frem. Det er en fed oplevelse, så det kan man kun anbefale, at man gør. Nej, jeg tænkte over det gratis. Det er fandme ikke fisk, det her. Nej. Det er en af dem, det er en af de ting, vi vil huske. Fuldstændig... Til det slut. Der kommer nye banebrydende oplevelser. Jo. Men det er noget af det, vi fortsætter. Også når kameraet er slukket, så kører vi sgu videre på den. Kører videre, så prøver at se, hvordan det var ledes, ikke? Ja, den har vel været med i samtlige havre og tømmeligheder. Jamen det tror jeg, og den kan vende, så den kan fiskes på to måder. Det er ikke guld, så den er jeg nødt til at have med. Og pattegrisen, den blev jo kendt på Havns Hemmelighed 2. Så det er vi også nødt til at have med. Så har jeg mit efterårs trumfkort. Ja, skynd dig nemlig. Den skal også med. Ja. Jeg er nødt til at have et par tobisvobler med. De kan et eller andet. De kan et eller andet. Det kan de jo. Spørgstormen, det har vi virket. Det var, hvis de har Havns Hemmelighed 4. Ja. Og så er jeg nødt til at have nogle langkastnavn her. Min fladbuk her. Ja. Ved du hvad? Det var jo den, der, hvor jeg købte hængende spængter. Ja. En af de gamle. Fygge, det har vi fanget mange fisk på. Det skal ned. Der er lige en hård langkastende gennemløber mere. Og så er den flydende pattegris, den er lige til pynt til allersidst. Ej, det ser godt ud. Det skal bare have lov at koge ind.